Kære kongres, i foråret udtalte og gentog vores ellers udmærkede finansminister følgende til medierne, Bjarne Kørdon sagde, det er afgjort forkert at forstå Socialdemokraterne som et venstrefløjsparti. Jeg er helt uenig med finansministeren og mener, at Socialdemokraterne naturligt hører hjemme på venstrefløjen. Vi hører hjemme på venstrefløjen, når vi på trods af de borgerlige har sendt et klart signal om, at vi ikke vil diskriminere folk på baggrund af deres seksualitet, og derfor har givet homoseksuelle ret til at indgå ægteskab på lige fod med alle andre. Vi tilhører venstrefløjen, når vi på trods af de borgerlige har indført fikserum, netop fordi vi ønsker at hjælpe narkomanerne, i stedet for at overlade dem til gaden. Vi tilhører venstrefløjen, når vi på trods af de borgerlige har afskaffet starthjælp og andre ydelser, som kun gjorde folk fattige, netop fordi vi ønsker at opgøre med uligheden i vores samfund. Vi tilhører Venstrefløjen, når vi på trods af de borgerlige ønsker at investere i grøn energi og rent drikkevand, fordi vi ønsker et ordentligt miljø også til de kommende generationer. Og vi tilhører Venstrefløjen, når vi på trods af de borgerlige ønsker et retfærdigt samfund med ligestilling mellem mænd og kvinder. Det gælder både ønsket om, at mænd også tager deres del af barsen, og om, at vi ikke accepterer, at man udnytter kvinder ved at købe seksuelle ydelser af dem. Og, og kære ledelse skulle I igen komme i tvivl om, hvilken politisk fløj Socialdemokraterne tilhører, så synes jeg, I skal lytte til højrefløjen, når de brækker sig over at høre om fattigdom, når de kalder vores velfærdssamfund for en taberfabrik, eller når de sammenligner homoseksuelle med dyr. Når jeg har lyttet længe nok til deres sludder, så bliver vi overbevist om, at Socialdemokraterne har en naturlig plads på venstrefløjen. Tak for ordet.